John og Peter Hjalmar. Okay, folkens, i dag har vi fundet ud af, at det er barnet. Vi taler om en meget vigtig ting. Ja, det er derfor. Okay, så misunderstanding. Ingen er døde. Men Susan er blevet. Jamen, ja. Men Susan er blevet. Au! Og vores video i dag skal handle om Roblox. Vi spiller et godt spil, så vi ses som damer om. Okay, lad os begynde at tegne. Ja, god idé. Lad os starte med den skønne hoved. Der var... Hvid ser ikke godt ud på hvid, okay? Så vi tager bare grå. Ja, men de er også normalt grå, bro. Og hvorfor ser hovedet så rundt? Og så tager jeg sådan... Wow. Ej, så god. Og hans jakke. Jeg føler mig prof lige nu. Wow. Hvad med arme? Wow! Det er meget hotte. Virkelig godt. BBG. Hvad? Nå jo, ja. Forresten, tema eller Roblox Avatar. Og hvis vi lyder lidt røv, så er det altså fordi... hvis vi lyder lidt kvak, så er det altså fordi, det er en voiceover, det her. Ja, det... Vores lyd for svært. Ja, hvorfor? Det var så trist. Lad os lige lave en skøn lyd til den her. John! Hvordan kunne du det? Ja, fordi videoen er 2 timer, så det er nu har vi ikke. Jeg siger bare lige, jeg føler, vi er virkelig gode til det her. Altså sådan professionelle. De her skønne skygger. Faktisk, det er mig, der tegner ansigtet. Det er ikke... Jeg er bare så professionel. Jeg elsker, hvor dårligt det har lavet på grund af videoen af 2 times speed. Jeg gør ham bare lige sådan emo. Yeah. Hvorfor er der en prik lige ved siden af hendes hånd? Jeg tror, det var mig, der gjorde det. Sorry. Men nej, det var dig. Vent. Mener du? Peter! Hvorfor skifter du baggrund? Hvorfor skifter du lige min baggrund? Hvad har du gjort med baby girl? Hvad har du gjort med baby girl? Hvad har du gjort? Hvad laver du? Jeg kan tekstboblen hvid. Nej! Hun forræder os, guys. Hvorfor pink? Det ved jeg ikke, det var uheld. Okay. Skal han ikke have en flot sløjfe? Wow. Pretty boy. Wow. 5. Bacon, det har jeg aldrig hørt om før. Hvorfor? De ører passer slet ikke sammen. De der hotte. Ja. Okay, jeg får spattet den prik der. Kan vi ikke snart fjerne den? Jeg tror ikke, vi bemærkede den. Okay. Jeg tror også ikke, vi så den, da vi filmede videoen. Sol. Hey, den ryger over sløjfen. Jeg kan ikke lide den. Det er satan. Ja, jeg håber, ingen af jer er perfektionister eller har OCD. Fordi så er I døde. What's the little play? Ingen lægger mærke til en lille tegning lige her. Nobody's gonna know. You're gonna know. How would they know? They're gonna know. Jeg føler faktisk, vi er virkelig gode til det her. Det var ikke sådan nogle øreringe, du mente, vel? Ja, jeg mener sådan nogle meget hotte guldøreringe, som mange mænd har. Altså de hotte mænd. Vi er emo. Jeg tror mere, de går rundt i sølv. Ja, wow, guld er bedre. Nej! Diamant er bedre. Nej. Vi har ikke tid. Guys, der er 25 sekunder. Vi har ikke tid, nej! Hvad er det, der sker på min tegning? Hvad er det, der sker? Nej, der er en plet på næsen! Nej! Vi liv. Jeg hører på ventilere. Ja, lad os få den. Den er grim. En tjerne rapporterer. Det var mig, der var rapporteret. Du må ikke sætte min nær. Den er endnu værre. Rapporter. Wow, god. Oh my god, hvor
som har tegnet den der flotte tegning. Oh my god! Er der Ja, den er dårlig rapportør. Ja, dårlig. Rapportør. Vi er så gode. Tredje. Jamen, vi tæller stadig som anden. Oh my god, guys, vi vandt! Vi vandt! Jeg tror lige, vi skal bip, når hver gang, at du og jeg kommer til at sige mit navn. Ægte navn. Nej, jeg hedder ikke det, Peter. Hvad snakker jeg om? Ja, hvad er det, du tager?